Men for helvede. Hvem er din? Mads, for helvede. Jeg ved ikke, hvad han laver. Hvad laver han? Hvorfor får jeg 5 strål? Du stopper det. Sådan var det, jeg kørte ind i, at ja, scrap metal er noget sagt. Åh, pas på mig, Tyrion. What? Jeg har holdt et godt siddet siden, mand. For fanden! Den er godt nok ikke, den er ikke for børn, den bane her. Ej, der fik jeg ikke fået mere, mand. What? Det gjorde jeg, mand. Boxed slap. Åh, vent for helvede. Boxed slap. Jeg kom med at glide, og så... der røg halvdelen af fundet. Åh. Det røg mig dybt. Hvorfor helvede bremser de så meget i de sving? Det ved jeg heller ikke, og så kører de langsomt ud af den. What the fuck? Hvad fanden er det der, man? Sæt, det skete der. What? Det skete der lige, man.